Siden branden har man måttet undvære redningsbåden i Nørre Vorupør, og i mellemtiden er så redningsstationen blevet ombygget. I dag var der folk fra nær og fjern, som stod og ventede på at få redningsbåden at se igen, når den kom tilbage fra Aalborg efter en ombygning, som har kostet mange penge. Var det så et held, at den brændte? Nej, det var det. Men den stod i før og skulle få en rigtig god reparation, så vi må se, at det var helt i uheld. For ellers er det nok godt blevet lavet på den måde, den er lavet der. Hvad er forskellen? Ja, der skulle vi et helt nyt støvestation, og det skulle lavet på en helt anden måde. Nu bliver den jo lavet ligesom moderne redningsbåd. Den skal næsten gå igennem de samme krav, som de helt større redningsbåd, de går igennem. Nørre Vorupør er den største redningsbåd, der går i Nordsøen direkte fra stranden. Og den nyombyggede båd blev trukket op på den gammeldags facon igen i dag. Den moderne teknik blev så taget kritisk i øjesyn af blandt andet flere gamle redningsfolk, som har prøvet at sejle med den gamle båd i mange år. Ja. I den 10. august. Ja. I 51. Så lå vi jo lige, hvor langt lå vi ud? Jeg ved, den blev bakket så højt ud, når jeg ved, min kasket, der tror jeg, så lavede den greb, det er i den her højde. Så rundt var ned, men den kom hurtigt op, der var jo ingen problem. Men I skal lige ud og prøve den her også nu på et tidspunkt. Inviterer de unge ikke ud og prøve en tur ved den? Nej, det siger vi, det var hvordan de er, men det siger vi i fjernsyn. Ja, med indslaget om denne redningsbåd og den forhenværende redningsmand her, så sluttede MidtVestNyt i aften.